Har jeg fået ting? Ja, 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 ja. Ny crew pack. Den her, den virker faktisk til at være ret fed. Og det er overhovedet ikke, som jeg havde forventet, fordi jeg havde gættet på, at at den her, det vil være et eller andet form for bananskin. Fordi at de sådan har kørt det med temaer fra sæsoner. Så ja, altså ja, og så hvor de kom til sæson 8, og jeg havde været regnet med, at de ville bruge den der. Men det gjorde de ikke. De brugte ham der Prisoner, tror jeg. Det skal sådan være baseret på. Og han hedder så Deimos. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det vist en græsgud, tror jeg. For noget en terror. Og ja, sådan det der skræmmende med sådan nogle ting. Og, men udover selve skinnet her, som så er flere style, så får man et backbling. Det er ret stort. Det kan... Ja, nej. Det ved jeg ikke, det går, at jeg ikke kommer til at spille med det. Nu må vi lige se, går, hvad jeg finder noget andet. Men så er der en pickaxe og noget rap, og se, det har jeg jo det der. Nå, okay. Super. Og nå, det var i Save the World også. Man kan få dem som en... Tingeling. Hvad hedder det? Min hero-dagen. Okay. Nå. Lad os lige se her. Altså, det er klart det fedeste skin, der har været i de her members... hvad hedder det? Crew packs her. Så er der en grøn style. Og en måde, hvor han sådan har masken af. Den. Jeg kan bedst lide den med masken på, faktisk. Men jeg tror, jeg kommer til at lave sådan en preset. Måske til dem hver, eller hvis ikke, så bare... Måske bare den her og den her, sådan der er lidt forskelligt. Må lige se. Så spille lidt med dem, I guess. Så den, det er ikke lige det fedeste backbling nogensinde. Den er sådan lidt... Lidt stor, I guess. Så er der en pickaxe. Ja. Nå, lille og stor. Ah, okay. Så jeg går ud fra, det er det sådan, man har i en hånd måske, og den har man i to hænder. Eller hvad? Og så, ja, både stor og lille. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer. Men den er så også i alle de der tre styles der. Ja. Og var der andet? Der var et rap, selvfølgelig. Rap. Og det er kun til den originale style. Ja, okay. Det må jeg lige få lavet noget til, og så må vi bare komme i gang med at spille. Du cuttede ud. Jeg ved ikke, om det følte, at vi joinede et game. Ikke sige, du også er crashing nu, vel? Næh. Tak i. Ja, har du det overvejet? Det er nok af dig, der er problemet, altså. Fucking kønne gaming for alle til at crash. Det går med det, det. Spiller det her game mode, det er lige os. Ja. Det går ud på. Man healer, når man står på jorden. Og vi er ikke isko med. Hvad sker der der? Jeg er crashet. Ej, du kører ikke. Gør du? Jo. So bad! Det kunne ikke være snakke. Ej, det kunne aldrig være mig, det der. Jeg er long chicken. Yay. Så tænker man så fall damage i det her. Det tror jeg, man gør. Kæft, jeg kommer langt. Jeg lander ikke i busken. Jeg lander på bjerget, og så får det. Okay, super. Okay, så er det testet. Yep. Jeg har stadig lunge screen. Men jeg kan mærke, at jeg ikke crasher. Jeg er inde. Let's go! Tredje gang en lunge gang. Okay, det går virkelig hurtigt. Ja, ja, ja. Okay, så nu der sidder og tørper dig, så er man... Holy shit, okay. Jeg er der på jorden her, hvor... Nå, det er fordi... Nå. Og man kan stå på et floor inde i en bygning, hvad fanden? Ej, hvad helvede skal jeg helt ned på jorden? Du skal smadre jorden under dig. Du må så længere sætte sig på et floor, eller hvad? Nej, det må man ikke. Det er sgu for højt op. Wait, okay, den smadrer bare gaskanten ind ad der. Nej, sådan der, tror jeg. Ja, og så kan man... Wait, må jeg samle gaskanten op igen? Nej, så bare edit den ned. Det har jeg lige gjort. Så kan du bare ned alle sammen. Wow, Cylon. Det er cool, det der. Nu har jeg lige... Brugt en masse tid og kræfter på at komme derop. Prøv at se det. Nå, okay. Og så skal du lave den her. Så skal du gøre sådan... Wait. Wow. Hvorfor er det, vi har ham? Kan ikke bare crash igen? Der er der en der. Jeg vidste ikke, at det er noget land deroppe. Okay, man skal... Det må være jorden, det her. Ja. Det er faktisk high ground uden... Hvor man bare regener hele tiden, måske.
Kæft, der er langt op, når man ikke tager en zipline. Jeg krammer. Godt krammet. Ja, ja, jeg healer. Jeg healer. What? Okay. Hvad er det, I laver? Vi dør. Ah, super. Jeg er liv. Wait. Nå, der. Nice. Der ligger flere end dig. Jeg er virkelig chokkøs over det hele. Sejler, han skal ikke den vej. Nej, sådan er det. Så kan du da være med at stå så tæt på. Jeg skal lige prøve Rocket Ride. Jeg kan ikke finde ud af Rocket Ride. Men det kan Sejler heller ikke, så jeg er undskyld. Det... Hvor skal jeg hen af? Du skal ind ud mod vandet. Og hop. Oh! Best try! Cylon! Piss! Ej, men jeg er heller ikke øvet overhovedet. Jeg skal lige have... 215. 2 havde også været for meget. Sådan der, ja. 2, 3, det er godkendt. Langt. Protect Cylon, det kan du sgu godt glemme. Ej, det... Kom igen, min ven. Hver mand for sig selv. Oh, det var ikke meget. Der er 3 order. Ja, der var jeg landet ind i boksen hos ham. Jeg er lidt sløb ind her bag. Hvor er det ham, ja. Lad det være med det, Dio! Ved mit affald! Altså, jeg er ikke helt frækket af. Tyler, har du slået Emiaset fra eller sådan noget? Det, altså, det er det, der er fordelen med controller, det er ligesom at ramme med Emiaset. Tyler. Ah, okay, nevermind. Det var okay, det der. Der ville være et godt bud. Han var lige der. Fuck, man healer hurtigt, når man er på jorden. Vi skal altså have no build på et eller andet tidspunkt i det her, tror jeg. Åh, nej. Det er game mode'et. Ja, okay. Altså. Hvor vinder man en no build kø? Ja. Ja. Hvordan kan du sidde fast? Sådan der, okay. Et sted, hvor man ikke skal bygge overhovedet. Hvor fanden bygger man ikke? Men så kan man jo heller aldrig dø, hvis man ligger knocked. Vi med regen, vel? Det er smart. Åh, man kunne mob. Nej, nevermind. Ingen god idé her. Sidder lige i boksen på min port. Oj, wait, han nåede ikke at heal. Men det stod på en cone. De er jo dumme. Wait, ja, han er ikke død. Jeg tror, han er død. Stop med at skyde. Hvad var din? Nå, der. De er nede i cone. Ja, det er faktisk en rookie mistake, det der. Nej, det var nok fordi, det hedder floor. Jamen, det er det. Det er også en blå mix, en blå pump. Får du healet, kønne? Lad nu om at stå på floret. Der er ikke floor til det her. Ej, nej, jeg... Der er ikke en egen døj der. Der er ikke skud. Nej! Så der er vi jo lige den her. Du har masser af liv, tænker jeg. Det er det. Man healer ikke i buske. Yes. Der må du heal! Jeg healer heller ikke. Nok den ene. Det er Carlo Gamer YouTube. Og det er det bare. En der stadig er oppe. Ja, man. Hvad fanden hedder du ude hårdt dem? Det er møghamrende uheldigt, det der. Det er derfor man ikke bygger, så sker sådan noget aldrig. Hvor der fucking juletræ? Og nok. Fucking juletræ, mate. Jo, hej. Nej, jeg healer ikke. Du skal lige... Jamen der kommer nogen. Ja, okay, jeg holder... Hvis de kommer ind. Ja, du... Oh my god. Kom ind her. Jeg ligger her. Han er meget liv. Kom lige herind, hvor der er bygget. Du er ikke engang på samme hold, dem der. Fuck! De skulle bare finish. Ja. Han har en 9 kills under byg. Det er det, vi siger. Kønnes game mode. Det er, ja. Jeg tror kun, det er Isco, der kan overgå med det her. Ja, jeg begynder at løbe blad. Vi kan out-heal. Det bliver kun 2 til. Det er faktisk pishammerende smart sagt, det der. Healer man stadig i stormen, mener? Ikke håber jeg, ellers så har du skammet os gevaldigt. Det kan også godt være, at de har gjort sådan set en titik. Altså, jeg synes, du begynder at sige rigtig tænde ting nu. Jeg kan outrun den. Der var du heldig, Sejleren. Ja. Man outrunner den. Ja. Men man healer ikke i stormen, nej. Åh, oh, sorry. Jeg har bare lyst til at sidde i det træ her, det her da. Jeg tror ikke nogen person noget. Har du nu bygget igen? Ah, men for helvede, det kunne ikke være mig 2 gange. Jeg tror vel, at man så ikke godt igen. Men også, det er faktisk kun kønne, der har klaret den. Vi burde faktisk lige team op, fordi jeg får kønne griefet her. Altså. Hallo. Hallo. I'm coming. Wait, jeg får ikke nogen sted hen. I'm cracked. Yep. Er der et OB? Yeah.
Let's go! Kønne klarede challengen, dit dæk. Det gjorde I ikke. Jeg kunne ikke nogen musik på den der. Ej, men det var også, altså, det bliver lige et retry herfra, altså. Nu er der ikke at bygge en metal ram. Dummeste sted nogensinde. Så jeg føler, at jeg klarer den her til perfektion. Det gør jeg også. Ej, Sejlen, det gjorde du ikke. Jeg føler faktisk, at vi alle sammen er disket, fordi at der er nogen på holdet. Sådan. Wow! Ja. Du bare løbet videre. Jeg har ikke nogen skud. Jeg kan Jeg føler stadig her med. Giv mig din skud. Jeg har stadig ikke nogen skud. Det er ikke jeg. Jeg har to pump skud. Se dig, Mikkel. Bitch. Fik ham. Crack. Du har mig ikke. Det er det ikke. Det er sådan de første par sæsoner i Fortnite, det her. True. Hvad er der en anden i kornet? Den kommer lige op på taget her. Kan man ikke gøre det på en eller anden måde? Kan man ikke parkour? Lad nu være med bare ned, altså. Hæftig smart, det her. Han har en affaldskanon om den ene. Yep, han er en one pump på mig. Nate er nede på dig, Sejlen. Yep. Nate er nede på dig, Sejlen. Jeg er nokket en. Yep. Han er ramt 100, der. Jeg er nokket en mere. Yep. Yep. De er alt for dog. Som sagt, Nate, yep. Det er altså ikke dårligt. Træd og crack. Wait, jeg ramte ham igen. Wait, what? Hvad? Synes jeg lige kønner, jeg jeg tror, han var inde i sit egen rampe, og så ramte jeg rampen. Og så, ja, super. Jeg var med at ramme rampen. Jamen, jeg skal prøve. Åh, han er stadig deroppe. Oh. Nice. Der er river bag en, den er inde. Kommer en bil bag mig. Det må være det sidste, jeg gælder. Ej, det er det ikke. Jeg bliver lethet. Jeg tager med Colossal på reboot. Jeg har brug for hjælp. Okay, så gør jeg ikke. Skud. Fy for hjælp. Ramt et skud, men selv tak. Ja. Flere. Crack. Nok. Kan vi... Jeg er sikker. Hvis det er hans mate, der sidder i hovedet. Jeg skal lære noget loot. Med en af HB. Ej, nu stopper det med at være et HB, altså. Helvede. Den sidste. Oh, trick shot. Fuck, vi har mange kills under byg. Yep. Det er helt vildt. Vi kan lade ham den sidste reboot, hvis han har nogle venner. Ja, vi kan også bare irritere ham. Ligesom Sejler, han allerede godt i gang med mig. Wait. Nå, det var godt, at jeg også kunne klare challengen, drenge. Ja, yeah, tak for at være med nok. Men nu bliver det svært. Uden mig. Yep, nu må vi ramme jorden. Så det vil sige, at vi skal stime. Det tror jeg ikke engang, Woody. Altså, vi må godt stå på builds, jo. Vi må bare ikke heal på noget tidspunkt. Og her er det så, at nok den sværeste challenge, jeg har prøvet længe. Og lykkedes det ved jeg heller ikke. Det må jeg se. Den starter, og vi var i gang. Det er optaget indtil nu. Der var vi i gang sådan cirka en time. Og herfra, der brugte vi 3 timer på at prøve det her. Og det var voldsomt. Det var svært. Og ja... Ja, det lykkedes nok ikke. I hvert fald ikke for mig. Jeg smuttede efter 3 timer, for der magtede jeg ikke mere. De andre, de fortsatte. Jeg ved ikke, hvordan de gjorde det. Men jeg kan nok se. Isak kan sige, du kan forestille mig, der viser han vel hans progress. Men der er nok klippet rigtig, rigtig meget i det, og jeg viser heller ikke alle gange, jeg dør, hvis det er, fordi... Ja. I må bare stå på, at vi følger reglerne, og... Ja, hvis vi bliver nok, så var reglerne sådan lidt noget med, at vi skulle reboote eller... Ræsset alt efter, sådan, hvor langt vi var fra en reborn main, fordi nogle gange er det også bare, det er faktisk sværere at blive ræsset, for der er man mindre håb på, hvis man bliver rebootet. Og så var der nogle regler, specielt for Zylan til sidst, hvor at han godt måtte heal 5 HP ved en fejl, fordi han var fandme dårlig, og han, ja. Ja, I får det hele at se jer. Jeg finder mig en god beat, og så sætter jeg mig den, og så bliver der resten af mig. Så må I gå og dræbe folk. Det går ikke. Det er en ny regel, ingen køretøjer. Ja, god regel. Det er lort. så er det altså død og først op igen, når man rebooter. Åh nej. Det er sjovt, det ikke gælder, når I kommer til at bygge, men okay. Ja, men
De talte heller ikke det første game. Jeg kan ikke holde mere alligevel. Hvad? Cylon, det er tidligt, du begynder at få grief-holdet, synes jeg. Det er ikke grief. Ej, det, okay. Så vil jeg gerne høre, hvad din definition af det der, det er. Tænker du ikke over, at du nogensinde kunne blive spilfælder, eller hvad? Jeg tænker bare på, at holdet skal have en vej. Så kan jeg komme tilbage og farme noget mere. Ja. Jeg kommer ikke også lige. Jeg tænker ikke, det er spilfælder. Lille svin. Så close, hva'? Nu er det kina, det der er så meget. Cylon, Så, der blev healet! Der blev healet! Hvordan får vi ham? Hvor er det ham, gør det? Vi har ham ikke. Han er sådan en editor-type. Han er noget. Han har guld-explosion nu. Yep. Og skar og hold. Og han havde alles. Nej, den der på, den skal ikke ramme. Jo, jeg skal ned og have den. Hvorfor en shotgun eller noget? Og den har du. Ja, jeg bare ender efter den her. Jeg vil bare glide ind, og så lande oven på Reaper-planen. Okay, hvorfor har I begge to liv? Hvor kan jeg få et liv fra? Hvorfor kan du få et liv fra? Hvad? Det der, man hopper ud af... Det er ikke værd, at han hopper ud af respawn-vaner her. Men jeg ved ikke, hvad den sag, jeg har fået. Får mit liv ovenpå den her? Det gør ja, du. Det gør. Øj! Wait. Men what? Jamen du skal ud og dø, fordi du gjorde det med vilje. Men det kunne, man kunne ikke vide det. Man kunne ikke vide det, vil jeg sige. Jeg bare over det, så jeg gør sådan her. Så må det være fair. Ja, hvis de lige mister lidt liv begge to. Ja. Også dig, Søren. Så du har smart 100 i alt, så er det fint. Fuck. Se, fuck, det... fuck. Jeg healer også. De er bag os. Men I skal ikke have kill på mig, det er jeg godt selv. Nate dig selv, kunde. Jeg er i gang. Kom nu hurtigere, kunde. Jeg er i gang. Sådan. Let's go. Eliminated by Sidon. Wait. Var det din? Nej, det var det. Jeg døde jo, og så døde du efter. Han shotter mig med en fucking god makeshift, altså. Jeg er heated, eller? Det gør jeg også der. Ej, jeg ved, bare nak mig. Så er det ude. Tak. Ja. Nogen siger lazy. Nej, det gør du ikke, men okay. Altså, det bliver bare plæst om igen, men okay. Kønne. Det er faktisk mere godt, fordi så dør vi. Det kan jeg lige regne ud, det gør. Og så kan jeg lige prøve den anden style. Der er ikke meget jord. Nej. Jeg var lige ved at ramme jord. Ja, vent, hvad? Cylon er dårlig. Cylon, scary bullet. Ja, nej, der må de her inden var. Han valgte at stille sig på sin egen ramme, så han i healede. Det var smart. Wait, hvorfor skød den så hurtigt? What? X. Det rammer jorden. Jeg ramte jorden. Fuck! Hvem er det, der har minet et floor, altså? Ups. Jamen, Cylon. Er det dig? Nej, det er det. Oh my god. Hvor er det, der wow, snyder! Han var for dumt til at fatte noget. Sådan der. Jamen, nu skal jeg også dø. Ja, yeah, men jeg er da i gang. Jamen, du skal også dø. Nu kommer der nogle flere i bil. Nej, der skal også dø. Kom igen. Ja, men der kommer en bil mere nu. Ja, men du må lige klot. Der er en mand i. Vi fronter ham. Jamen, det gør vi. Kønne, du er den eneste, der ikke måtte gøre det. Det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Sådan en mæs. Hvor altså, du bringer mig over allerede. Nok en. Der ser jeg Cylon for healing. For helvede, du er jo en bot. Ja, men altså, han er en impulse. Ham der. Jeg har med ramt 160 før. Han er bare fuldt liv nu. Han finisher. Kom. Den har også kun nu. Oh. Hey, Shockwave-bruger, kan I ikke lige fjerne dem, mens I spiller det her? Tak. Jeg lander i sløbtrukken. Du skal holde kæft med det skjold, Cylon. Du får det lige ved løbet af gamet, når du kommer til at ramme jorden. Nej. Det gør jeg ikke. Gør jeg ikke. Altså, kønne. Jamen, jeg har misset mit skud, undskyld. Det er også meget bedre, når du kan noget liv. Yep, jeg har to liv. Og det er en etter, det bliver jeg glad for, det her. Nej, jeg er da kvæk.
Han er cracked igen. Og det er ikke... Og det er... Oh, det er tæller den. Ej, jeg... Og så en pummerdækning igen. Oh my... Yep. En af dem 200 pummer. Tak, jeg ved godt, du prøver at redde os, men næst, de skal bandes. Selv tak for hjælpen. Oh my god! Den er vundet, sorry. Der er en, der lander heroppe sammen med mig. Det er rigtigt, du er ikke mig. Og så rammer jeg ham en gang, og så tænker jeg, hvorfor fanden er der skjold? Men han har allerede fået masser af skjold. Ja. Er han på en kiste dernede? Du kan godt sætte en ko, og så... Oh god. Ja, yeah, men det var... Det var... Ja, det er bare død. Jeg skal lige gemme min skar. Der er ikke nogen, der skal dem. Ja. Sejleren! Kom igen, min ven. Har vi en yep. Yeah. Lægger en der. Han kan åbne fryserne. Jeg ved ikke, hvordan. Men jeg har åbenbart fået 10 liv. Der er jeg klar til, at du skal dø igen, og så vi rebooter. Det spækker også ind i crack, at jeg kan få noget ind i en bil. Nej, spækker jeg ham selv. Nå. Hans... Hvad er han sidder? Hvad er han sidder? What the fuck? Jeg var lige ved at miste hjernen. Ja. Der er det jo godt, der er en god regel. Sejlerreglen kalder man den. Altså, hvor... Altså... Jeg var også meget selv på at skulle det sammen, men jeg griber lige mig selv. Nu kommer de også op for farven. Det er bare lækkert. Gør det. Wait, kønne, jeg ser dig hende. Er det... Wait, what? Nå, for hel... Okay, den må man heller ikke stå på. Åh, det kan man selvfølgelig... Okay, det vidste jeg ikke, men det er egentlig... Det kan jeg selvfølgelig gode med, for det kan man heller ikke smadre. Ja, du er sådan totalt stacked. Det er meget, meget. Altså, den er bundet. Lad nu være med det der, altså. Lille svin! Nå, jeg tror ikke, jeg tror, at sådan noget at hoppe. You're such a bitch! Kan du lige gøre det, mand? Du kan godt tage 5 liv. Jamen, det var mest en regel til dig. Vent, jeg crasher. I skal helt ud i lobbyen, jeg crasher. Der er det godt, jeg lige har cheatet. Det er godt, du også har cheatet. Sign on. Dude. Kan jeg ikke fucking leve 2 sekunder ud af min teammate for at grief mig, altså. Oh my god, altså. Du sætter et floor, så min ting går i stykker, fucking. Skal jeg nu over, den gang vi spillede, ja, der var du ikke med, men hvor vi spillede med sværet, hvor vi ikke må bruge sværet, men Shomi går med mus. Du er faktisk Shomi, Simon. Yep. To gange i samme game. Ja, der er gået 2 minutter eller noget. Og så stopper der også restet. Ej, men altså. Og så restet, nej, det skal hun nænde. Nej. Nej. Jeg håber, vi er sammen fuldt ud. Fuck! Kønne! Det er unlocko. Jeg skulle mine... Det tager bare lige ned her. Jeg skulle mine træet, men så... Jamen, det er ikke engang nok. Det er din skyld, alt det her, men... Ja, hvad er jeg? Det er Sinons skyld, det her. Oh my god, Sinon. Ej, det er unlock i det her, det er der altså. Hej, Saki. Vi kommer til 10! Kom, 9 plads! Yes! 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 Det er fremskridt. Fucking Ice Cream ligger 12. Altså, vi må også være i de største bottle op i jer nu. Der er ikke skilt med smashmæng i det her. Nej, men det er der for os nu. De har lige lavet en ny liga. Jeg er ikke klar, Mads. Du har lov til at blive smadret sammen. Tak. Det var det. Og jeg har også fået liv. Hvordan har jeg fået liv? Han skal bunde over, så... Han var ikke en gamer, ham det.
Vi når ikke til fejsten i PC, så vi ved ikke, om det er det, vi taber. Jeg kan godt gå med til biler. Men det er også godt. Men hvis man så går ud af bilen, og man kommer til at miste liv, så er det ikke nok at blive racer, så skal man rebootes. Bum. Det var fandme også dårligt, det er den. Altså, jeg tænker på, hvor stor en gamer du er sådan generelt i Fortnite, så er det utroligt, hvor dårligt det er. Hold dig væk fra jorden. Først. Fik du lidt liv der, Sange? Jeg ved, men hvordan fanden fik jeg liv, altså? jeg har legit ikke ramt af det, fordi når jeg shockwave, eller hvad? What? Fik liv af at stå på dig. For mig? Yeah. What? Jeg står på ramme, og det var ned, så er jeg på dig i sådan et sekund eller sådan, inden jeg sådan lige er der, det får jeg liv af. Det er spændende. Det er gamer, det giver ingen mening. Kom da stille alle mine våben. Hey, what? Oh, that's me. Hæft! Der er det rigtigt. Du har dit cheat. Det er fint. Det var gjort. Det er altså ondt. Jeg ramte jorden, men så B-hoppede jeg, så fik jeg ikke noget liv. Det kan jeg også. Det må være vehicle. Det tæller. Ja. Kan du tage den egen før? Det var heldig, hvor du skød bare på land. Ja, men så hoppede jeg ind i min båd, altså. Virker det? Ja, med majs virker. Jeg ved lige noget majs her. Er nok. Nice. Kan vi bygge noget floor, vi kan stå på? Nej. Nej, det er nogen som noget blås. Men kan vi ikke bare... Hvor er du henad? Jeg skal lige se noget. Åh, der er noget. Er det? Ej. Ej. Hvorfor kører vi ind i dem, altså? Hvad er vi tænkt os her? Cylon! Du kører fucking aldrig bil igen. Jeg tæller ikke i den box. Jeg tæller ikke mere. Der er en, der shockwavede ind. Men du shockwavede op fra min box. Oh my god. Jeg troede, det var. Så meget gik godt i det game, ikke? Hey, der er folk. Lad os bare køre ind i dem, når vi kan bygge en væg alle sammen. Wee! Vi har splittet 200 master, Saki. Ja, det var også det, meget godt. Jeg spiller ud til kønne, men det er ikke nok. Du kan ikke bare... vi skal da ud og stå et eller andet sted. Du kan ikke bare køre bilen direkte ind i folk. Du stoler ikke. Okay, så man skal bare løbe af det samme, eller hvad? Hvordan undgår man at få... Hold din W ned, og så spam space. Hold W ned og spam. Clean. Nej, jeg var clean. Jamen, jeg holdt W inden, men så skulle jeg bare hoppe på stedet. Men kønne. Jeg synes ikke, du skal snakke, Cylon. Cylon, der var du kraftedeme heldig. At det her, det ikke tæller som... Det healer nu! Ej, kunne. Det er Cylon, der han spiser for meget for det her. Du blev stående. Så kom igen, Cylon, vi skal væk til reboots. Nej, jeg skal bare i versus op og rest. Inden okay. Det er deres liv. Han cracked. Et HP. No. Nice. Jeg blev jeg landede på mit bed. Jeg har så mange mats. Jeg skal bare ikke dø. Det kunne jeg godt bruge nogle af jer også. Kom. Jeg har 5. Der er sådan lidt ud. For helvede, så han hader virkelig bare holdet. Altså. Ja, men han har ingen respekt for holdet, altså. Bæh. Jamen, det har du ikke. Det kan du ikke redde. Du. Altså. Jesus. I ved ikke. Du, prøv at sjokke, at vi samme boks uden at stige, ligesom. Ja. Og så ryger jeg bare over mod ham, der står og skyder sig i siden. Bro. Ingen idé om, at du var der. Du er helt hård. Yes. Brænder. Ah. Ej, det er nade. Wait. Hvordan? Der fatter du. Der er 5. Jeg skal også skyde sig siden på, altså. Altså, hvad skal den medie pump ikke skyde for, altså? Du... Sejland, Der er Wutel. Så smadrede han 2 af de her hylder fyldt med paller.
Oh my god, hvorfor er det, vi har ham dernede? Vi får liv. Men er det, fordi du rammer jorden, eller er det, fordi... Det er, fordi man rammer jorden. Fordi du får liv. Nu står du på... Du står... Så... Jeg er så stuck i bilen. Ja, det er for sent. Jeg er tænkt. What the fuck? Hvorfor kommer der en flyvende bil? Hvor? Kom på jer! Hvor, jeg ser det! What the fuck? Højt op! Ja, vi vender. Jeg er fucking smadret et eller andet. Oh my god, hvorfor er du... Altså... Okay. Så er der en... Er det ren controller brain, vi spiller med, eller hvad? Det... Jeg prøver lige at indtryk. Holy shit! Galt, den flyver! Se, det er vores rotation. Det er det. Ja. Yep. Oj, vi lækker landing som en kat. Ja. Så er det også aller sidste. Du ved, den er der nu. Så skal I komme ud i lobbyen og blive det. Ja, det tror jeg lige meget, ikke? Vi prøver lige at sige det lige meget. Ej, så rammer du ikke. Jo! Saved. Og der. Åh, der er spidt på. Let's go! Oh, der er nogen andre. Au! Der træder vi. Oh my god. Jeg er død. Nates. Ej, jeg healer her. Jamen, det er sådan, at det. Ja, det er fint. Okay. Ja, det er fint. 180 var med. Sidder vi efter der. Mads. Åh, Mads. Det er jo... Oh shit. Det er impuls. Ja, der bliver der skal lande på en ramp. Vigtigt. Jeg tror ikke, det plejer at gå længere nu. Det er meget godt. Den kommer. Men jeg er der også. Ja, det var den samme. Åh. Han chokker efter mig. En tredje plads. Det er ikke acceptabelt. Nej, det er det fandme ikke. Det er det i hvert fald for i dag, da. Kæft nogle ædels, han kan alle sammen der. Hold op. Det er sgu nemt meget uden hoved. Ja. Ej, det er det der med, at de bare kan få så hurtigt liv, og man er det... Og for man kan ikke få en guldpompe, men når man får dem i de der lortekister. Hvad er det, hvis man kunne upgrade til en guldpompe, så man bare har mulighed for lige at one-shot en?